Jonas, vi kommer lige ind for rådhuset. Ja. Dronningen er ikke engang kommet ud endnu, men det er hendes biler, der holder der. Ja, ja. Og du har fået en medalje. Ja, jeg har fået en sølvmedalje. For godt håndværk. Ja, ja. Hvordan var det? Det var fantastisk. Det er jo en kæmpe, kæmpe oplevelse at få lov til at være med til det her. Det er jo, altså, det er jo simpelthen en ting, man kommer til at huske resten af livet. Og det er jo nærmest det største, man kan nå at opnå inden for hvad hedder, uddannelsen og inden for faget. Så tidligt som uddannelse. Men du har fået det for det, du laver i dagligdagen. Ja. Dit håndværk. Ja, mit møbelsnikkeri. Ja, ja dit møbelsnikkeri. Ja. Hvad er det med møbler og dig? Jeg har altid rigtig, rigtig godt kunne lide at fifle med mine hænder. Og lave hvad hedder, fine ting. Og hele tanken bag at kunne lave noget med sine hænder. Og blive rigtig, rigtig dygtig til det. Så en god dag for dig som snikker. Det er selvfølgelig at stå herinde og modtage en medalje. Men sådan en typisk god dag for dig som snikker. Hvad har den i sig? Det har, at jeg møder om morgenen og opdager ikke, at klokken den pludselig er blevet 5-6 om aftenen. Lige tid bare fløjet afsted. Jeg har været så koncentreret om det, jeg har stået og lavet, at jeg bare lukker mig ind i min lille verden. Det er noget af det, jeg synes, der er allermest fantastisk med et håndværk. At jeg bare kan arbejde derudad og ligesom fordybe mig i mine ting. Det er noget af det, jeg elsker allermest. Og virkelig bruge mine hænder. Du får lov til at arbejde med din passion. Passion, ja, og mine kompetencer. Herligt. Jamen, tak for det, Jonas. Tusind tak. Tillykke. Tak. Og vi ses derude. Ja.